Vi laver lige, kan vi lige lege om? I prøver lige at kigge. Vi starter lige forfra. Er det okay? Ja, okay. Vi tager den en gang. Forfra, men vi bare tager det herfra, hvor I udleverer papiret, ikke? Altså, Og velkommen vi igen. starter fra det. hvis det er okay, for jeg tror, I er med i en rolle. Ja, okay, ja. Ja, men i henhold til vores sidste møde, hvor vi snakkede lidt om fagfordeling og tilsyn, så har vi lavet sådan et referat af sidste møde, som vi gerne lige vil bede om at kigge på, så lige skrive under som en retningslinje for fagfordeling. Det ser sgu godt ud. I har lavet en masse forarbejde. Ja. Det er da egentlig meget dejligt, så vi har lidt, men kunne vi... Hvad er årsagen til, at det ikke er blevet sendt ud, så vi kunne have læst det igennem? Jamen det var fordi, at vi følte egentlig, at vi var enige omkring punktet, og at vi gør det jo for ligesom at tage ansvar over for jer. Altså, så vi følte ligesom, at det var et... Altså når du siger, det vi landede på, som lidt ligesom det vi kunne lande på, efter vi havde snakket med jer sidst. Altså, vi har godt følt, at der var nogle ting, vi var måske lidt tvivl om, men vi føler, at det vi har skrevet her, det er ligesom det, vi kunne blive enige om, og det som vi synes er fair og rimeligt over for jer også. Kan vi få tid til at læse det igen? I kan lige kigge det igennem her, og så skrive under, så vi kan komme videre. Vi har nogle punkter, vi også skal nå. Men kan vi få tid til at læse det igen, så vi har måske brug for lige at snakke med Nej, det synes jeg ikke, der er nogen grund til. Altså, vi var jo til møde sidste gang, ikke? Og det er det, vi har snakket om, og I har jo snakket, vi har faglige klubber omkring ting og sådan nogle ting. Der er ikke sådan kommet noget nyt, kan man sige, på det her. Det er det, vi snakkede om sidst, og der er ikke på den måde noget nyt i det. Hvordan tænkte du, at vi sidste gang, da vi havde møde, ja. Synes du da, vi havde god tid? Vi fik da diskuteret det her punkt. Det var nok det, vi brugte mest tid på, måske. Altså nu har vi jo ikke læst det her. Nej. Så du snakker om noget, som vi ikke har fået læst endnu. Men havde vi god tid? Altså det, der står i referatet, det var det, vi brugte en del tid på sidste møde, at få vendt og dreje. Og ligesom det, vi ligesom kunne blive enige om. Og det er for den grund til, at I begynder at gå tilbage til jeres bagland, fordi at, altså det er jo ikke nyt for jer, det der står der. Og der er ikke noget... Det ved vi jo ikke. Nej, men det kan vi jo så sige, at det er der så ikke i forhold til, at vi snakker om sidst. Men det ved vi ikke, for vi har ikke læst det endnu. Kan vi få et minut eller et halvt minut eller et minut? Et halvt minut eller et minut, ja. Det kan vi lige hurtigt kigge igennem. Det er ikke sådan, at de skal... Vi kan ikke love det at det kun tager et halvt minut. Kan vi få lov til at tage den tid, det tager at læse det referat, som det nu tager? Og hvad mener du, hvor lang tid er det, du skal bruge til det? Kan vi blive enige om, at vi bliver under alle omstændigheder, så når vi ikke at blive færdige på det her møde med at få gennemarbejdet alt, hvad der indeholder det store punkt af arbejdstidstilrettelæggelse? Det er jo ikke noget med det at gøre. Nej, det forstår jeg godt, men er vi så også enige om, at vi højst sandsynligt, inden det her møde det slutter, så er vi nødt til at tage fastlægge et nyt møde? Ja. Højst sandsynligt, ikke Det er også? det enige om. Så tænker jeg, at jeg ikke har set det her referat, og det er... Ligesom det er store sager for jer, men næste år, så er det jo også store sager for medarbejderne. Kunne vi få lov til, fordi vi trods alt skal skrive under på nogle medarbejderes vegne, kan vi få lov til at få den tid, det tager at læse det referat, uden at det er urimeligt? Jamen, vi synes bare ikke, at der er kommet noget nyt på bordet. Altså, I kom med de ting, som I har snakket med klubben sidst. Jeg er på at diskutere, om det er rimeligt, at vi kan få lov til at læse et referat, som vi kunne have brugt på at læse et referat. Kunne vi få lov til at bruge den tid, det tager at læse et referat? Jamen, jeg spørger så, hvor lang tid vil I have til at læse referatet? Altså, hvad snakker vi om? Den nødvendige tid. Vi har ikke fået det forud for mødet. Den nødvendige tid, så vi kan få lov til at... Men altså... Hvis I får 2 minutter til at læse det igennem, så kan I se, om der er et eller andet deri, som I ikke har været med til at vedtage på sidste møde. Det må I hurtigt bare afgøre. Der står kun 2 ting. Vi vedtog ikke noget. Nej, jeg mener ikke, vi vedtog noget på sidste møde. Det er vores opfattelse, vi er jo enige om det, vi har skrevet ned der. Ja, men det ved vi ikke, for vi har ikke læst det endnu. Nej, Så derfor har vi... Og vi har brug for måske mere end 2 minutter. Det ved vi ikke.
er det urimeligt at spørge om, at vi, når vi ikke har fået det forud for mødet, at vi får den tid, det tager at læse et referat. Jeg tænker, det vil I vel da også gerne have, hvis det var den modsatte vej. Vil I så ikke også gerne have den tid til at kunne sætte jer ind i det, så I ikke bare satte et stempel på noget, som kunne få konsekvenser? Hvis det var sådan, der var helt nye ting i det, så vil jeg da også gerne have... Men det ved vi jo ikke, for vi har jo ikke læst det endnu. Så læs det her. I kan hurtigt læse det igennem, så er ikke ret lang tid. 7 minutter måske. Altså, det er jo ikke fordi, vi vil sådan presse noget ned overhovedet på jer, men vi vil ligesom bare opsummere det, der var fra sidst, så vi kan komme videre, fordi ellers så vi har jo mange ting, vi gerne vil diskutere med. Enig. Kan vi så få lov til at få den tid, som det tager at få læst et referat? Ja, men jeg vil bare gerne vide, hvor lang tid I vil bruge, så 5 minutter eller hvad? 5 plus måske. 5 minutter, hvad siger jeg? Ja, jamen, det synes jeg, det er i orden. Det gør vi da. Det kan vi ikke garantere, men vi kommer... Nu kan I prøve at kigge. Ja. Vi kan jo snakke videre om det, så vi så vel, Det kan vi gøre, ja. Ja, super. Tak.